at der både var gymnastik og håndbold og tekstil, så kunne jeg få alle de ting, som jeg godt kunne tænke mig. På grund af så meget sport, så min bror han har også gået på efterskole før, og så ikke den her, men så ville jeg også prøve det. De muligheder, den her skole den har haft at tilbyde, det har været det, der har passet bedst til mig. Og så synes jeg også, det var en god ting, at de har tysk. Det er der mange, der ikke tager i 10. Fordi at der var rigtig meget gymnastik heroppe, og det virker som en god og hyggelig skole. Og så blev jeg så bare tænkt, at jeg ville masser af sport og sådan. Det havde den her, tilfældigvis. Da jeg var heroppe der, så synes jeg, at det var nogle hyggelige omgivelser at være rundt på. Lærerne var søde. Vi har 4 ben, vi gerne vil gå på. Vi har gymnastik og idræt, hvor vi sådan arbejder med, at eleverne kan fordybe sig lidt mere. Ja, hvor er det godt! Det er verdensklasse, det der! Vi træner 3 gange om ugen på vores linjefag, som er håndbold, fodbold, spring og rytme og badminton. Da jeg kom op, der har jeg aldrig dyrket gymnastik før, og nu der regner jeg med, at jeg skulle træne et eget hold. Når jeg kommer hjem også, og så vil jeg selvfølgelig fortsætte med gymnastikken. Og så fodbold, det vil jeg også stadigvæk spille, når jeg kommer hjem, og det er jeg også udviklet mig meget i. Rigtig, vend spillet! Og snak sammen! Jeg forventede ikke så meget, fordi at det niveau, jeg spillede på, det var ikke så højt, så jeg blev meget overrasket. Fordi vores første hold spiller i A-rækken, og vi spiller om at vinde, så det er helt vildt godt. Det er jeg blevet overrasket over. Og så kommer skuddet. Godt det der. Så det næste ben, det er en stærk boglig afdeling, hvor vi har niveaudelt undervisning i en del fag, for virkelig at kunne prioritere, sådan at vi målretter undervisningen meget til den elevgruppe, man nu har. Vi kan lige kigge herover en gang på den, der står herover. Det tredje ben er vores IT-afdeling. Vi er opgraderet med smartboards i alle klasser og et velfungerende netværk. Så vi bruger rigtig meget af vores undervisningstid med computer også. Og så synes jeg ellers, at vi skal i gang med at lave nogle magneter i dag, eller nogle smykker. Det fjerde ben er et nyt tiltag, som vi skal i gang med, nemlig et sundhedskoncept, hvor vi arbejder med, at når vi dyrker så meget idræt her, så er det også vigtigt, at vi bevidstgør de unge mennesker om, hvad er det for nogle ting, de putter i munden, og hvad gør det ved min krop. Den står på italienske frikadeller med 5% fedt i kødet. Der er pasta og brød. Vi skal have coleslaw salat. Først og fremmest, så modner det eleverne rigtig meget. Det her med at skulle flytte hjemmefra og tage nogle beslutninger for ens eget liv, uden far og mor, de står bagved, det gør rigtig meget. Man er hjemmefra, og man lægger det gamle helt på hylden, og så starter man bare forfra og lærer nogle nye mennesker at kende. Det tror jeg gør rigtig, rigtig meget for en person. Det var faktisk ikke så svært, som jeg havde troet. Fordi jeg bor kun i Sønderborg, der er ikke så langt, så... Det var ikke så svært. Det var lidt hårdt. De første 3 uger, der lå jeg lidt sådan og tænkte, nu vil jeg gerne hjem igen og sådan lidt. Men det kommer hurtigt over igen. Lige snart man får venner og sådan noget, så tænker man overhovedet ikke på det. Og der er rigtig god stemning blandt eleverne. Vi har rigtig mange hyggelige stunder. Det her med sådan, de sociale kompetencer, at de ligesom, at de også bliver udviklet, det gør vi meget ud af. Og det synes jeg også gør sig gældende for de elever, vi har her. Jeg synes, stemningen er rigtig god. Vi kan alle sammen med hinanden jo, og går og hygger os til hverdag også, og så det er rigtig dejligt at være heroppe. Alle de venner her, der er ikke nogen, der sådan skiller sig ud fra flokken og bliver mobbet, og, som man sagde i folkeskolen. Sådan noget som mobning, det slår vi rigtig hårdt ned på. Altså i det hele taget prøver vi at lære dem, hvad vil det sige at indgå i sådan et fællesskab. De forpligtelser og det ansvar, der også følger med. Det er rigtig vigtigt med fællesskab, synes jeg, fordi at hvis man om aftenen ikke har nogen at være sammen med, så kan det godt blive en lang og kedelig aften. Det er sådan, hvis man sætter sig ned i opholdsstuen, så er der altid nogen at snakke med. Fordi at alle de kan snakke med hinanden, og der er også mange gode ting, man kan lave sammen. Både i alle vores hal og gymnastiksal, og så har vi også poolbord over i opholdsstuen. Så man har altid noget at lave sammen. Så fyrer den lige af i dag, mor.
Kom så, og et. Udover at de jo har udviklet nogle sådan måske mere bløde værdier omkring det at kunne stå på egne ben og være med i et fællesskab og sådan nogle ting, så har de også en god ballast til deres ungdomsuddannelser. Vi gør meget ud af vores skolevejledning her. De har også en masse med bagagen rent bogligt, men også idrætsmæssigt, så har de også udviklet sig rigtig meget. Yes, så er vi der. Jeg håber, at jeg har lært en masse gymnastik, som jeg kan bringe videre til nogle andre hold, og at jeg er blevet mere moden. Det gør mig mere moden. Altså, jeg føler mig meget mere moden i hvert fald. Og hvis jeg sådan, når man ser billeder, så man forandrer sig rigtig meget på i løbet af et år. Man bliver mere imødekommende og social. Sådan. Det er en masse venner og en rigtig, rigtig masse gode oplevelser. Og så bare et fedt år, hvor man nyder det hele. Jamen, jeg føler i hvert fald selv, at jeg har været meget mere moden. Og det udvikler mig meget mere som person at tage sig et år på en efterskole. Så vigtigheden af, at der findes efterskoler i Danmark, den er bestemt til at få øje på. Det synes jeg er helt klart.